Lidt om menneskets fordøjelsessystem. Og det første, der sker, det er, at vi har mundhulen, hvor maden kommer ind, og vi tykker det. Og i mundhulen, der sker det, at der bliver produceret mucus, som også er kaldet savl, og det er enzymer, der er med til at nedbryde maden. Videre der fra mundhulen, så kommer det ned ved svælget, og svælget er der, hvor det adskiller sig fra luftrør og spiserør, og svælget kan gøre sådan, at det lukker for luftrøret, når vi synker mad, sådan, så vi ikke får mad ned i lungerne, eller så omvendt, når vi har luft. Efter svælget, så kommer spiserøret. Spiserøret er et langt rør, der går fra svælget og ned til mavesækken. Og spiserøret består hovedsageligt af glat muskelvæv og slimhinder. Og spiserøret, det gør ved egen viljeskraft, presser på maden, sådan, så det bliver skubbet længere ned og kommer ned i mavesækken. Og mavesækken, den ligger lige under mellemgulvet og består af, det er en pose, som består af masser af slim og glatte slimhinder. Og nede i mavesækken, der opbevarer vi maden. Og indersiden af mavesækken, den består af en masse slimhinder, som er med til at sørge for, at mavesækken ikke bliver beskadiget af alt det saltsyre og fordøjelsesenzymer, der er nede i maven. Og som sagt, så ligger der en masse saltsyre og fordøjelsesenzymer nede i mavesækken, som er med til at nedbryde maden endnu mere, gør det til mindre klumper. Og når al maden det er blevet mixet sammen, så gør alt det her saltsyre og slim, at det bliver skubbet videre ned til 12-fingertarmen, og det kommer i små portioner, efter det bliver fordøjet. Og jo mere fedtfattig mad du spiser, jo længere tid tager det ned i mavesækken og fordøje. Efter mavesækken i vores fordøjelsessystem, så kommer det, der hedder 12-fingertarmen, og 12-fingertarmen, den er 12 fingre lang og cirka 25 cm, og den har en diameter på cirka 4-5 cm. 12-fingertarmen består af en stor overflade af slimhinde, som er med til at optage næringsstoffer, og jo større overfladen er, jo nemmere er det at optage næringsstoffer. I 12-fingertarmen, der udmunder sig en masse udførselsgange til leveren, galdeblæren og bugspytkirtlen. Og fra leveren og galdeblæren, der udkommer der en masse galle, som er nødvendigt for, at vi kan optage fedtstoffer. Og fra bugspytkirtlen, der opstår en masse fordøjelsesenzymer, som er nødvendige for os, så vi kan fordøje kulhydrater, fedt og protein. Og derfor så spiller 12-fingertarmen altså en meget stor og vigtig rolle for, at vi kan 12-fingertarmen kommer tyndtarmen. Og tyndtarmen består af en slimhinde, og rundt om den slimhinde er der så nogle muskler. Og slimhinden inde i tyndtarmen, den virker på to måder. Og det ene, det er en barriere imod nogle forskellige skadestoffer, og det andet, det hjælper med at optage nogle forskellige næringsstoffer. Og tyndtarmens muskler, de muskler, som omgiver tyndtarmen, hjælper så med at lave nogle peristaltiske bevægelser, som gør, at det her mad, som kommer ned i tarmen, bliver tyndt ud af tarmen. Og efter tyndtarmen kommer tyktarmen, og det er sådan den sidste 1,5 meter af tarmen. Og det her, den mad, som ikke er blevet fordøjet, den er, og til sidst så ender den så i endetarmen. Så til nogle vigtige organer, som er med til at hjælpe fordøjelsessystemet. Og det første, det er bugspytkirtlen, som har 2 funktioner. Og det ene, det er, at den producerer nogle enzymer, som er med til at hjælpe tarmsystemet med at nedbryde maden, som kommer ned i tarmene. Og det andet, det er, at den producerer nogle hormoner, som insulin og glykagon, som er helt centrale i reguleringen af blodsukkeret i kroppen. Og så et andet, ikke helt livsnødvendigt organ, det er galdeblæren. Og det galdeblærens funktion, det er, at den nedbryder fedtet, der kommer ned i maven, eller i tarmsystemet. Og hvis du for eksempel kigger på et får eller en ko, som er planteder, så har den en meget lille galdeblære, fordi dens kost eller dens mad, det den spiser, det består primært af cellulose. Og derfor så har mennesket en relativt stor galdeblære, fordi at vi spiser rigtig meget fedt, og derfor skal vi bruge meget galle til. Og jeg vil gerne snakke om nogle andre vigtige organer, som vi mennesker har, og en del af fordøjelsessystemet. Og jeg vil gerne starte med at snakke om leveren, som er et organ, der blandt andet behandler kroppens affaldsstoffer, og leveren er i stand til at ændre stofferne, så det lettere udskilles i f.eks. nyren. Og med de her kvaliteter, som leverorganet det har, så er det en altafgørende komponent for fordøjelsessystemet.
og levercellerne, der bliver optaget glukose, og der dannes fedt til fedtvævet. Og så i nyren, som også er et vigtigt organ, det er kroppens urinvej, kan man sige. Det er nyrens basale funktioner, det er at rense blodet for blodet og væsken for alle de her næringsstoffer og affaldsstoffer, som kommer igennem kroppen. Og det er med til at opretholde væskebalancen, og det er forskelligt, hvad man nu drikker, hvordan væskebalancen den er. Og det holder kroppen i gang med saltbalance og opretholde kroppens syre osv. Og så alle de overskydende væsker, det udledes så igennem urinvejen og ud igennem kroppen. Dissekeringsforsøg omkring rotten, det vil jeg gerne forklare lidt om. Og først så lagde vi rotten på i en lille skål, eller firkantet boks, sømmede benene fast og trak hoved og hale langt væk fra hinanden. Så målte vi rotten fra haleben op til snude, og så skar vi fra endetarmen med en skalpel op mod struben pelsen væk, så vi fik det her, som vi kan se på billedet her. Og dernæst så skar vi selv kroppen op og åbnede, så vi kunne se organerne og tarmene. Så begyndte vi så at fjerne alt det der fedt og slimhinder, der hænger sammen i tarmene, så vi kunne få tarmene ud og lægges her, så vi kunne måle tarmene. Og der kan vi så se, at vi har lagt den ud, så det er brugbart til at kunne måle tarmene. Og efter vi havde målt dem, så kunne vi konstatere, at rotten har et relativt langt tarmsystem, ligesom os mennesker, i forhold til kropslængde. Og det kan være noget med at gøre, at rotten er altædende ligesom os. Jeg vil gerne lige prøve at sammenligne mennesket, katten og rottens tarmsystem. Og et af de primære organer, som er tydeligt at se forskellen på, det er galdeblæren. Hos mennesket så er galdeblæren relativt stor, fordi vi optager mange fedtstoffer igennem vores kost, og fordi vi er altædende. Men hvis vi eksempel kigger på rotten, så har den ikke nogen galdeblære. Og den skalle, den kommer direkte fra leveren, og derfor så er det også relativt vigtigt, at den spiser ofte, for ellers får den mavesår. Og hvis vi så kigger på katten, så har katten en kæmpe eller relativt stor galdeblære, fordi den optager mange fedtstoffer igennem dens kost. Og derfor skal den bruge meget galde for at nedbryde det. Og hvis vi så kigger på tarmsystemet i de forskellige ting, så har mennesket og rotten et langt tarmsystem i forhold til vores kropslængde, fordi at vores kost består meget af cellulose, som er svært at nedbryde, og derfor skal vi bruge længere tid på at fordøje maden. Men så hvis vi kigger på katten, så er katten et rovdyr, og derfor så optager den primært andre dyr, og derfor skal den ikke bruge særlig lang tid på at fordøje maden.